Og en lille pakke. Hvad må det kan være for noget? Det skal vi kigge på. Hej og velkommen til denne her video, hvor jeg i dag har fået en pakke, som vi skal kigge på. Og tager lige en bitte saks. Så får vi den skåret op her, som man siger. Så er I spændte. Det er klistermærker! De nye røgvenderapporten klistermærker. Kapow! Det nye røgvenderapporten klistermærke. Og det nye røgvenderapporten klistermærker, eller det hedder bare røgvenderapporten klistermærker, det kan du få, hvis du møder os ude i det danske land på en lejr eller til et event, eller et eller andet, hvis du er heldig. Det giver vi ud, når vi synes, at vi har lyst, eller at I har hjulpet os, eller der sker et eller andet andet sjovt. Og så kan man tage sit klistermærke og sætte det på en ting. Det gør vi lige sådan her. Røgvenderapporten. Det her er noget røgvenderapportens udstyr. Upsi. Sådan der. Så sad det lige der. Så kan man tage sin telefon. Scanne QR-koden. Det gør man sådan der. Rup. Åbne linket, og så kommer man simpelthen ind på Røgvenderapportens YouTube-kanal, lige til at trykke abonner. Og så ligger alle vores videoer herinde, som man kan se. Varbe har. Er det ikke bare smart? Og så er det her også video nummer 100 på Røgvenderapportens YouTube-kanal. Woo, tillykke! Skal vi have, der er flag, der er flere flag. Det er i dag, vi har så flag, for Røgvenderapporten har 100 videoer. Yay, 100 videoer! Woohoo! Tillykke, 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 mere flag, mere flag. Hov, Røgvenderapporten klistermærket, ja, 100 videoer, woohoo! Sikkert jubilæum. Det var alt for i dag. Tak fordi I kiggede med. Husk at like og subscribe og tryk på klokken, så I får en notifikation, hver gang vi lægger en ny video op her på vores YouTube-kanal. Vi ses derude, og vi ses på landslejr. Hej hej!